Det sydfynske øhav er jo et temmelig lavvandet område, og med lave frostgrader, streng vinter, så sker der jo det en gang imellem, at havet fryser til. Så opstår der en vanskelig situation for øboerne, for de bliver jo så afskåret fra fastlandet, i det færgerne og bådene, der er på øen, ikke kan sejle. Og den situation, den foregår jo især i det øjeblik, at det bliver rigtig hård frost. Men til alt held, så sker der det, at man jo kan på et tidspunkt færdes på isen. Når isen når en vis tykkelse, omkring 7 tommer, ja, så kan øboerne gøre det, som de har gjort i århundreder, nemlig lægge en isvej ud. Og her, hvor vi står, der gik isvejen, eller går isvejen fra Strynø over til Tåsinge. Sådan er det på alle de andre små øer også, at man der har isveje på egnede lokaliteter. Det er sådan, at når man lægger isvej ud, så går man selvfølgelig ud og måler isens tykkelse. Og så borer man ris, sådan små juletræer, ned, sådan at vejen er markeret hele vejen fra start til slutning. Det er nødvendigt, fordi selvom isen er tyk og god at gå på, så er der steder, hvor man på grund af sten og understrømning, hvor der kan være fare på færde. Så når man går på isvejen, eller hvordan man nu kommer over, så skal man holde sig til de ris, man skal holde sig til vejen. Det skal man også af en anden grund, der kan ske det, at tåge sætter ind, og man kan meget nemt fare vildt på isen, hvilket jo er livsfarligt. I gamle dage benyttede man i de såkaldte ispramme eller isbåde. Og det var både som man slæbte hen over isen, 3-4 mand. Her på Strynø har man sådan en pram. Den er bevaret inde på Nationalmuseet. Og det foregik på den måde, at man altså, når man kom hen over isen, trækkende på prammen, måske med den medicin og de varer og hvad end varer og ting og sager, man skulle have med, ja, så gjorde man det, når man kom til en våge, at så flød man på vandet og roede eller stadig videre ind til næste iskant, hvorpå man trak prammen op på isen, igen slæbte den hen over isen, og sådan fortsatte man, indtil man nåede sit mål i sikkerhed. Det var en meget anstrengende, hård måde at komme frem på, men den var effektiv. Den sidste isvinter, vi havde her på Strynø, hvor isvejen var i brug, det var i februar 1995, hvor jeg var selv med, og der var færgen sat ud af fart i cirka en uge, og vi gjorde, som øboerne gjorde i gamle dage. Man lagde en isvej herfra, og så over til Vårø, over på Tåsinge. Hver morgen kl. 7, så mødte vi herude ved isvejen i buldrende mørke. Så var der mandtal, og vi kom på cykler. Og så gik det ellers cirka 20 minutter hen over isen med pedalkraft. Det var en mærkelig fornemmelse, og man skulle passe lidt på, for der kunne godt være forkastninger i isen. Men ellers så gik det jo glimrende. Og over på den anden side i Vårø, der havde vi så vores biler parkeret, sådan at de, der skulle i skole og på arbejde, henholdsvis i Svendborg og i Rudkøbing, de kunne komme afsted.